Det giver noget, at give noget videre til de unge mennesker. Og så opstod den her mulighed ved, at jeg kunne arbejde her på ungdomsskolen. Og det synes jeg er en fantastisk kombination, at jeg kan træne ud i Haderslev og så komme herud om eftermiddagen. Og det giver også mig noget. Højre inderside, venstre yderside. Højre inderside, venstre yderside. Sådan kører jeg hele tiden. Jeg er her om eftermiddagen, og det er der, at træningen bare står ude på banen. Altså nu har vi fået træning, sådan, så det er længere tid. Vi kan være på banen flere gange om ugen, og det giver os noget så, at vi kan bygge på med det taktiske. Altså sådan, hvor vi også nogle dage kan bruge, hvor vi sidder indenfor. Men altså, når det nu er så fantastisk vejr, så det er altid bedst at være udenfor. Og det er jo der, altså, så kan du øve teknisk, du kan øve det hele. Standardsituation og sådan noget. Så vi får egentlig det hele med. Super. Det er sådan ret tydeligt at se, sådan, altså fra det starter, det kommer, at der er nogle ting, hvor du tydeligt kan se, at det rykker sig. Om det så er teknisk eller taktisk, det er sådan lidt forskelligt, men altså, du kan tydeligt se, at de har rykket sig.